I sneblomsten midt i den gamle forretningsgade i Skælskør står der kun kvinder bag disken. Men sladder både indbyrdes om hinanden eller om kunder eller noget som helst, det er fuldstændig bandlyst. Til gengæld er fritiden i højsædet. Ingen af medarbejderne arbejder på fuld tid. For hos Sneblomsten går man ikke på kompromis med familielivet. Vil du have bong med? Ja, det vil jeg gerne. Det, der ligesom har været tanken for mig, det er at drive en forretning på en måde, hvor jeg samtidig har tid og rum til min familie og til mit liv i øvrigt. Hvor det at være selvstændig erhvervsdrivende ikke kommer til at fylde rigtig meget. Og indehaver Kerstin Molsted gør ikke butikken succes op i kroner og øre. Det kommer også an på, hvad man synes, det er at være en succes. Altså for mig er det at være en succes, det er at have et godt liv. Altså det er, jeg vil ikke være en succes sådan udadtil. Jeg vil have en oplevelse af at være glad for mit liv. Selvom de er 5 kvinder i butikken, får mændene også lov til at hjælpe til. Men så er det også mandeopgaverne, de får lov til at løse. Alle vores mænd hjælper sådan set til med flytning af møbler og storskrald og alt muligt. For det er bestemt ikke et lukket kvindekollektiv. Vi håber, at vi kan få nogle flere til at være med, fordi vi vil faktisk gerne være 5 eller 7 kvinder flere